Ja, jeg fik lige en udfordring af Per Kølby, at jeg kunne prøve at lave sådan en her. Så der, det må jeg se, om jeg kan klare. Jeg kan altid begynde på det. Ja, jeg har sådan en klods her, som jeg har limet sammen. Og det kunne jo måske være begyndelsen til det. Nu skal den lige lave sådan, at jeg kan få den sat op i bænken. Ja, så er jeg klar til at begynde at køre. Nu må jeg lige se, hvor stærkt den kører. Det må være passende her. Ja, der kan jo godt være lidt fart på. Fordi det kan jo godt være lidt kedeligt at stå, se, at man bare drejer. Nu skal jeg lige have skiftet, så jeg kan få den sat bedre fast i klogen, jo. Og så vi kører stadigvæk 4 gange hastighed her. Der er størrelse, jeg skal have, og så skal jeg lige have den drejet ned i tykkelse. Men den er jo for tyk stadig. Så satte vi farten op igen. Og så kan jeg lige skrue ned for støjen. Det er jo kroppen, der skal formes lidt her. Ja, så skal den lige slives. Kører de 4 gange hastighed igen. Det er jo så hovedet, jeg er ved at lave der jo. Thank you.
Ja, det er jo næsen, der skal laves der. Så og sådan en trold, den har jo en vis størrelse næse. Det må man jo nok sige jo. Ja, jeg kom sgu til at riste den lidt, så jeg må lige slive den en gang til. Det var ikke særlig smart gjort, men altså, det kan jo ske jo. Med den hastighed, så kan alt jo lade sig gøre. Ja, det er så fødderne. Det er jo så meningen, at de skal skæres igennem og deles i to, så man får to fødder til den ud af det samme. Og de skal jo bare sådan være sådan lidt æggeformet. Ja, kan man godt sige det, ikke? Det er jo nu det gælder det varme. Så er det jo meningen, at kuglen dernede for neden, den skal skæres. Det skal skæres af noget af det, så det bliver sådan en flad hånd. Den får. Ja. Der er så alle delene. Jeg mangler lige at lave en hals. Ja, nu er jeg lige ved at lave den rundstok, der skal bruges til ben og til hals. Der kom yndlingsværktøjet, det kom jo lige i brug der. Nå, så skal jeg lige lave ørerne. Og der skal lige være sådan en 5 mm tap på, så jeg lige kan lave hul og så lime dem fast. Og så skal der lidt af dem skæres af, så de bliver flade. Men det kan man også se på den færdige version. Ja, nu skal den bare sætte hår på, og så skal den have lavet den der sort prik. Og så kan hovedet også sådan drejes, som den kan på den der. Det er sgu da ikke så dumt. Ja, så blev min trold færdig. Og så kan hovedet jo sådan vippes, så han kommer til at stå sådan der. Sådan.